Ciao, du er i det italienske køkken. Jeg vil fortælle dig om vores italienske sommerkasse. Den italienske sommerkasse er fyldt med lækre delikatesser for de her mindre familievirksomheder, der er dygtige madhåndværkere. De er alle sammen specialister på hver sit felt, så du kan roligt glæde dig. Der er blandt andet ekstra jomfruolie med citron, der er fantastisk både til grillet fisk og i salaterne. Samtidig med er der en dejlig, selvfølgelig syrlig, men også frugtagtig balsamico, der også er fantastisk på dine sommersalater. Der er oliven, der er grissini, der er afslutningsvis en rigtig lækker rosévin fra den lille vingård La Fucina oppe i Piemonte, der har lavet vin i flere generationer. Og det gælder jo, at alle de her virksomheder, de har en lang historie bag sig. Stolthed, passion og masser af tradition i deres produktioner. Så tjek kassen ud. De varmeste anbefalinger herfra. Nyd sommeren. På genhør.